For helvede. Hvad så YouTube? Undskyld, jeg kom til lige at trykke på stopknappen. Men ja, lad os prøve at angribe her. Okay. Vi angriber bare herhen for. Så vi angriber her. Få udlagt det her. Prøver mine... Normalt skulle jeg have brugt nogle wallbreaker, så sådan, men det gør vi ikke her. Nu går vi bare efter for all in. Bare kom og ødelægge alt det der pis der. Vi skal også ødelægge det her, sådan, så vi går efter det. Men nu er det ikke lige helt loot, vi går efter. Vi går bare egentlig all in her. Så får vi i hvert fald alt. Nu får vi her. I behøver ikke på alt guldet, men... Eller jeg mener alle 1000. Her fik jeg lige en message. Og der fik jeg en stjerne. Sådan, så fik jeg 2. Og vi bliver bare egentlig bare ved. Ej, vi stopper bare her. Tak for at I så med. Love you guys!